Jeg vil vise, hvordan man kan hente bøger på Blindebiblioteket Debbie og downloade dem, så I kan hente bøgerne til jeres elever. Man går først på Google. Så skriver du debbie.dk. Den er der. Dansk Elektronisk Blindebibliotek. Så skal man ind i login. Og brugernavnet det er DB1542. Og så er der en kode, som forhåbentlig passer til. Nu er jeg logget på. Man kan se herovre, der er skønlitteratur, debat og essays, biografier, erindringer osv. osv. Men jeg går ind i skønlitteratur. Og så kan man se, der ligger en masse bøger herinde. 1.0 til Otto, 1001 Nats eventyr, og så videre, og så videre. Men jeg vil gerne søge efter en bog. Og jeg skriver Anton og Arnold, og så siger jeg søg. Det er en bog, der er god til de små klasser. Okay, der er 2 titler. Anton og Arnold flytter til byen. Den tror jeg, den tager jeg først. Jeg vælger den og trykker på den. Godt, så kommer den frem der. Så siger vi, jeg vil gerne downloade den. Man kan også, man kan vælge at lukke den op, altså åbne den. Men det er nemmere at ligesom sige, jamen jeg vil gerne gemme den, fordi man kan jo blive ved med at bruge den, når den ligger på en skrivebord, eller hvor nu den ligger. Jeg gemmer den så i dokumenter på computeren. Og den hedder Anton og Arnold. Anton og Arnold. Hvis nu man er ude på skolen, så kan man jo gå herop, og så kan man kigge, og så kan man faktisk finde klassernes drev K, og under den kan man så finde alle klassernes mapper, og så kan man gemme bogen i den. Jeg kan lige prøve at klikke på den, jeg ved ikke om den virker. Nej, den kan ikke findes, fordi det er herhjemme. Så jeg lukker den lige igen. Så jeg vælger at gemme den i dokumenter. Jeg gemmer Anton og Arnold i dokumenter. Sådan. Så har jeg gemt en bog, og jeg skal ikke have mere herinde lige nu, så jeg lukker for Debbie. Godt, jeg vil lige prøve at se, om jeg kan finde min bog, Anton og Arnold. Og den, ja, den ligger der. Så lukker jeg den op. Og den ligger der. Og så vil jeg gerne have læst min bog op. Så går jeg ind og finder CD-ord 7. Den skulle gerne være under skolemenu. Ja, den er der. CD-ord 7. Sådan der. Det tager altid lige lidt inden at den kommer frem, men den kommer. Og lige den får lidt tid.
Der kom den. Nu ligger den heroppe. Jeg går ind i første afsnit, og så vil jeg gerne have læst op. Så sætter jeg cursoren deroppe. Anton. Der. Hvis jeg kan det. Så sætter jeg den i gang med at læse. Og jeg starter deroppe med den blå pil, og så kan den læse for mig. Anton og Arnold, sådan hed 2 tvillinger. De lignede hinanden som 2 spande vand. Ja, de lignede hinanden, så ikke engang deres egen kære mor kunne kende forskel på dem. Jeg ved det, for jeg har selv kendt dem. Vi var 8 år dengang. Både tvillingerne og jeg. Anton og Arnold flyttede til byen en sommer, hvor der var så varmt, at folk måtte sove uden nathuer på. Ja. Og sådan kan du bruge CD-ord 7 til at få læst bøger op med. Jeg håber, at du kan bruge det her til noget.